Ja, det var 1. december, og folk var begyndt at handle ind. De 3 nisser, Dagny, Folmer og Nikonis, fandt ud af, at det var 1. december. Det havde de glemt. De var meget stressede. De stod op og begyndte at rydde op. Det skulle se ordentligt ud. De vidste godt, en besøgende ville komme. Men hov, de blev lidt bange. Men det var jo bare gammel pappa, der kom og sagde hej. Men hvor var Nis? Og hvorfor havde de ikke pyntet op, sagde gammel pappa. Nisserne havde klemt Nis på legepladsen. Det var ikke så smart. Men nu skal de jo finde Nis. Så finde ud af, hvad der så sker. 2. december. Det var morgen. Gammel pappa havde indkaldt til møde. Godmorgen, Nisser. Godmorgen, ja. Jeg vil ikke gerne til møde, ikke om? Det ved jeg godt. Ja. Alle 3. Det er jo fordi, I har glemt det. Men det ved du godt. Man kan ikke huske alt, man også skal pynte op med det nye design, ikke? Det er rigtigt. Det nye design, det er også svært at finde ud af. Det synes jeg også. Men vi bliver nødt til at finde Nis. Det er ikke acceptabelt her på vores arbejdsplads, vel? Det er det ikke. Og næsten de smager godt, de kager. Nej, vi skal ud og finde Nis. Ja. Hvad er vi nu? Jeg tror, han er nede på Legepladsen. legepladsen. Ja. Legepladsen. Ja. Du var nede på legepladsen igen. Men Kan jeg komme afsted med jer, hva'? ja, du skal en kage med. Ja, kom. Vi ses, Nisser. Nisserne sagde farvel til gammel pappa. Han kiggede efter flere kager. Det grådige svin. Nu var nisserne kommet til legepladsen, og børn legede. Nisserne gik og kiggede efter Nis. Var han nogen steder at se? De kiggede overalt. De kaldte også på ham. Men han svarede ikke. Mon var i skraldespanden? Nej. Kunne ikke finde Nis. Nikonis troede, han spillede fodbold. Det kunne han godt lide, ham Nis. Dagny, den store idiot, han ligger bare og sover hele tiden. Ja. Yeah. Fucking abekat. Nis var ingen steder at se. Ikke engang fra tårnet kunne de se ham. For næsten kan han være. Ja, det vil jeg af. Hvorfor er han ikke på legepladsen? Så hvad kan vi gøre? Folk var blevet ked af det. Svagpisser. Men så for næsten, han skulle da ikke bare skride. Hallo, hey. Så, vi går ned i byen og leder efter ham nu, ikke? Og så kan vi spise noget risnød, når vi kommer hjem. Hvad med at kigge efter næsten i byen? Hvad tænk? Men hov, en hund. Nisser hader hunde. 1, 2, 3, bum, så sov Dagny. Lydmanden har glemt at slå lyden til. Den fede idiot. Skal jeg få det, Nis? Hvor er han hen? Ja, vi ved det ikke. Ja. Hvor fanden er Dagny? Mælkesnitte. Nu er det blevet alt for mørkt til at lede efter Nis. De var lidt triste over ikke at have fundet ham. Han var trods alt deres ven. Nu gik de hjemme mod nissebåd. Hjem til gammel pappa. Jamen, hvad laver du, det gamle Nisse? Alle de andre ude og lede efter dig. Gammel pappa og Nis sad bare på loftet. Ja, det er
De sad og snakkede frem og tilbage. Nu kom nisserne op. Nis! Nå, hej. Hej, Nisser. Hvad har du set her af hele tv og drevet den af? Nu skal jeg godt se dig igen, tænker det ikke, Tog. Du har forstyrret min middagssøvn og min aftensøvn og min morgensøvn. Jeg kan godt se dig, det er hammer, den falder. Ja, du får næsten rundt i hele byen, mand. Ja. For herre for alt. Men har ikke mælksnit. Ja, Nis. Der var du vist heldig, hva'? Hvorfor var gammel papa så lalleglad? Og hvorfor var Nis sådan nar? Var han retarderet? Ja, sikke en dag. Men de fandt da Nis. Så endte det jo alligevel lykkeligt. Men nu er dagen gået. Og i morgen er en ny dag. Så der er sikkert også så mange udfordringer. Følg med i 3. december. Det er ellers en ordentlig mave, den der.